I mange år, der har jeg lidt med rande under øjnene. Faktisk er det noget, der er medfødt. Jeg har sådan lidt indadstående øjne, hvis man kan sige det sådan. Og jeg synes, at med årene, der er det blevet meget værre. Og jeg har konstant prøvet med concealer, lysreflekterende concealer. Men jeg synes ikke rigtig, der er noget, der hjælper. Og derfor så har jeg ligesom tænkt at gøre noget andet ved det. Kosmetiske behandlinger, har man hørt, kan gå ind og formindske sådan nogle her ting. Og grunden til, at jeg egentlig vil gøre det, er ikke fordi, at jeg gerne vil passe ind i et eller andet perfekt billede. Det er mere for min egen skyld, for mit eget bedste og for min egen følelse indeni og for mit ydre, når jeg kigger mig i spejlet. Og ligeledes fordi jeg arbejder som blogger og også laver tv en gang imellem, så er jeg bare enormt træt af at se træt ud og få at vide, at jeg ser træt og uoplagt ud. Så derfor så tænker jeg, at der må være andre måder, man kan gøre det på end make-up. Derfor så skal jeg ind til Kim Nova i dag på Klinik Kura. Og her der skal vi snakke om det her med at have rande under øjnene. Hvorfor får man rande under øjnene? Hvordan kan man formindske det, og hvad kan man gøre ved det ved kosmetiske behandlinger? Og så får I selvfølgelig lov til at følge med i den her behandling, hvordan det foregår, og hvad man bruger til det. Det er jo ret spændende faktisk. Så ja, så kig med. Nu har vi da jo siddende igen i forhold til din problemstilling omkring øjnene, for de har holdt det lidt ved lige. Yeah. Jeg synes da, at det her er jo et levende bevis på, hvor flot et resultat vi fik sidste gang. Det er et år siden nu. Og nu kan man sige, nu er du ikke sådan en case, hvor vi ligesom starter forfra, og så siger man, hvordan så du virkelig ud? Fordi jeg tror virkelig, at du skal prøve at finde frem nogle billeder. Nu der er en anden, der har behandlet dig før mig første gang også, fordi du havde meget, meget udtalte hulninger under øjnene. Ja. Som, hvis vi bare går sådan, 3-4 år tilbage, der var det rigtig slemt faktisk. Lige præcis. Ja. Du har sådan lidt rande under øjnene, ikke? Det er jo ikke fordi, jeg selv synes, jeg er grim, eller jeg synes, jeg ligner en på 40. Men hvis man har noget, så synes jeg bare, at man skal få gjort noget ud af det, hvis man har mulighed for det. Det er jo et meget populært område at behandle, men det er også et område, man skal behandle med enormt stor varsomhed. Da vi tog udgangspunkt i det sidste gang, der kiggede vi en lille smule mere på helheden i det ansigt, og ikke kun under øjnene. Der var vi faktisk også inde og lave kigge på det der, og det holder faktisk i lige. Og det er jo sådan også lidt fascinerende. Når man går ind og kigger på selve behandlingsområdet omkring øjnene, så er det ikke et område, der er bare lige til at behandle. Der er en masse farer relateret til, at tingene ikke også kan gå galt, fordi det er faktisk det hyppigst går galt. Og det er, når man lægger det for overfladisk i området. Når man har det, du har, der har du en rigtig, rigtig klassisk øjenhulning. Og det vil sige, når man kigger lige præcis. Og det er jo så det, der ligesom løber her. Grunden til, at man skal have enormt meget respekt, når man behandler, er også, at det er en behandling, der går væk efter 3 eller 6 eller 9 måneder. Du har jo fortsat et rigtig, rigtig flot resultat af, hvad vi lavede sidste gang, så det er her bare en opfølgning. Normalt ser man faktisk, at de her behandlinger kan holde op mod 3, 4, 5 år. Jeg hedder Kim Nova og er ejer af Klinik Kura. Klinik Kura har været en kosmetisk institution nu i snart 9 år, og jeg har været i den her branche i snart 13 år. Og det gør faktisk, at jeg er førende inden for området og sidder faktisk i rigtig, rigtig mange organisationer og paneler og tager rundt i verden og underviser i de her ting. Og jeg bruger enormt meget energi og enormt meget fritid på at dygtiggøre mig hele tiden. Så for mig er det sådan en glidende og løbende proces at arbejde i det her fag. Så jeg går aldrig stå, jeg bliver aldrig træt af det. Og der er rigtig mange, der siger, at man er ikke kedelig at stå og lave det sammen hver dag. For mig er det ikke det samme, fordi jeg tager udgangspunkt i den enkelte problemstillinger. Så hver gang jeg behandler en ny person, så er det jo også en ny behandling for mig. Og hele tiden tage udgangspunkt i den enkeltes behov, og hele tiden møde personen der, hvor personen gerne vil mødes. Både behandlingsmæssigt, men også niveaumæssigt, og så hele tiden have et enormt højt niveau af etik og moral blandt andet det her. Så bliver det en meget god kombination, som gør, at folk kommer igen og føler sig trygge. Vil du være gå i gang med behandling? Nu har du fået fjernet make-up'en på dig, spritter dig lige af,
så går vi lige i gang. Det tager jo ikke så lang tid, du har prøvet det før. Jeg starter med randerne under øjnene på dig nu. Og der får du 3 små stik på hver sin side. Kommer en lille prik. Træk vejret dybt ned i maven. Sådan der. Super flot. Er til at klare? Kommer næste stik her. Træk vejret. Og så slutter vi lige med finishen op på din kæbe. Ikke så meget, den halv liter på hver sin side. Det gør en kæmpe forskel. Ej, det er vildt, hvor meget det kan gøre, altså. Nu er du faktisk så behandlet under øjnene nu, så jeg går ikke ud fra, at der er noget, der skal touches op, før der er gået måske 2-3 år. Kindbenene holder et sted mellem 12 og 18-24 måneder, så det er også... Så mindre du finder på noget andet, så... Det håber jeg ikke. Så skal vi ikke røre ved den. Så det er egentlig det, jeg har sagt til dig. Tusind tak. Selv tak.